Du har U14-holdet her på skulderveksels. Hvad er ligesom det fokus i den aldersgruppe, du arbejder med? Jamen altså, fokus er jo selvfølgelig, at vi først og fremmest så gælder det jo om at få de her drenge at skabe en rigtig god hverdag for dem. Hvor at både fodbold og, kan man sige, skole, hverdag, det hele, det kan fungere. Sådan så, at der er grundlag for, at de kan lave en rigtig god udvikling fodboldmæssigt, men især også kan man sige, personligt og på nogle af alle de menneskelige parametre. Hvis man kigger på det fodboldmæssige, hvad er det så, I primært ser på at udvikle hos spillere på det her alderstrin? Ja, på U14 der handler det meget om at skabe det, vi kalder for en basisuddannelse for dem. Og der handler det om, at de tekniske og de basis-taktiske redskaber, de skal være i orden til, når vi kan sende dem videre. Sådan så, at når de engang bliver U17-spillere, at de kan... Det kan blive lidt mere rollebestemt, kan man sige. Og så det bruger vi rigtig meget fokus på. Og så er det klart, at altså det en mod en spillet, offensivt og defensivt, der er også højt prioriteret. Hvordan er sådan metodikken, pædagogikken i den måde, I træner på? Jamen altså, vi tror på, at vi skal igennem en anerkendende tilgang til spillerne. Og så handler det også i høj grad om, at vi møder dem og møder dem på deres niveau, kan man sige, og bruger rigtig meget tid på at se på den enkelte, matche den enkelte efter vedkommendes udgangspunkt, sådan så alle får lige muligheder rent faktisk for at udvikle sig ud fra deres ståsted. Og så handler det også rigtig meget om, at vi stiller mange spørgsmål, fordi de skal kunne reflektere. De skal kunne reflektere over, hvordan de selv dygtiggør sig. Så man kan sige, en stor del af arbejdet på U14, det handler jo i lige så høj grad om at lære dem at træne, og at lære dem at udvikle sig selv, og at skabe en kultur i FC København, fra de kommer ind her på School of Excellence, hvor de udvikler en god træningskultur og mentalitet. Så det er den tilgang, vi prøver at have til dem. At de selv har mulighed for at være inddraget og tage ansvar for udviklingen. De her drenge, de er selvfølgelig talentfulde omkring det her fodbold. Der er noget konkurrence, der er også noget leg i det. Hvordan finder man balancen mellem det her mellem... Fordi, som jeg siger, de har talent, de vil gerne nå et eller andet. Det er tidligt stadigvæk, og de skal også have det sjovt. Hvordan finder man balancen i lejen og alvoren i det? Ja. Det er en lidt svær balancegang faktisk. Men selve konkurrenceelementet, det tror jeg kommer rimelig af sig selv. Fordi de er jo langt de fleste af drengene. De elsker jo bare, når man spiller fodbold, så handler det om at få flere mål end de andre. Og derfor gør vi faktisk rigtig, rigtig meget ud af at skabe et miljø omkring i træningerne, hvor at vi har utrolig fokus på det at dygtiggøre sig i forhold til sit eget niveau og finde succeser i det. Og det ved vi også fra forskningen, at det er fuldstændig centralt, at man ikke kun render og måler sig med andre og finder succes i det, men man også finder succes i at dygtiggøre sig i forhold til sig selv. Og det er altid en balancegang. At kunne balancere fint på det. Fordi det er klart, at det handler jo også om, at de her drenge, de får et sundt forhold til det at konkurrere. Fordi når de en dag skal stå inde i parken, så er det jo det, som det handler om. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.